godt sådan der, mand. Aggressiv den der. Det var ærgerligt, det der han scorer, og så der var straf ind der. Ja. Kald på den. Kald på den. Man kan jo tage nogle til træning, vi skyder en lidt træning der, og skyde bare og score, det er helt vildt, mand. Sådan der. Udmærket. Godt, Markus. Nu! Godt, Markus. Kom on. Sådan der! Ja! Flot! Så! Lige på. Ej! Sådan der! Omkast der, mand. Det er Champions League, så stemmer man om. Markus bagved dig! Hey, Markus! Op igen! Kom, Markus! Godt taget, Gustav! Pas på. Videre over. Kom så, Markus. Ej, det er godt spillet. Ja, det er flot spillet, det der, mand! Godt, Markus. Og så er det der, Victor. Godt lavet. Hey! Giv ham. Godt, Mads. Kom, Markus. Godt. Godt, Markus. Ja, udmærket. Sådan der. Ej!